My anaconda dog. That's cool. That's cool. Så. 10 år. 10 år. Hallo. Nå, hvad får man en badge? Ja, det er ligesom, hvad han er jo tørlagt alkoholiker på 8 år nu. Han fik også en badge. Det, jeg siger ikke, at der, det, jeg siger ikke, det er det samme at være tørlagt alkoholiker. Og, nej, det er ikke det, jeg mener. Er du sikker? Ho. Min tape. Min tape! Klip. Klap. Jeg kan ikke klappe med en hånd. Der er vandpause. Hvor var det ondt, det her. Og vi har den sidste... Vi har taget den i en mærke. Vi har også taget. Ja. Kender mig du? Ja. Nå, okay. Skal jeg lige tykke munden nu? Prøv lige. Hej, Sofie. Hej. I er for dårlige til escape room. Er det en mølle? En flot mølle. Kaldte dem fra Fyn. Hvad? På Fyn kalder de vel en mølle for numse? Gør de det? Ja, altså omvendt. Altså, de kalder numsen for møllen. Ja, det er ret sikker på. Skulle da lige have købt nogle røvenrapportmærker, sådan at de kunne få den? Ej, altså, går I op i mærker og sådan noget? Nej, net. En ny episode. Her 24 timer. Nej, hvor er det? Det er ikke det, jeg skulle sige. Vi er forstået af en ny. Vi har produceret et afsnit per time. Ja. Så det er magi indeni. Vi venter lige lidt, for nu kommer der nogen til bad. Kan man ikke bare kravle op i den? Jeg har nøgler i min. Kan jeg sætte den af? Jeg kan ikke kravle op alligevel. Jeg ved godt, det er fordi, du gerne vil have det på film. Må jeg ikke få en hat? Der er ikke mere. Tak fordi I er med. Det er et fedt afsrum.